Jamen, altså, tæt, det ville fuldstændig være uetisk, hvis det var mig og Esther nogensinde skulle se sammen. Jo. Altså, prøv at tænke på, hvor lave børn man vil få. Det vil slet ikke være fair, jo. Altså, det er jo dømt til at blive mobbet. Ej, det er jo fint nok, hvis man får piger, men altså, hvis jeg skal have børn, så skal jeg have en dreng. Hvis jeg skal have en dreng, så skal han ikke være 61. Fordi hvis hans klassekammerat ikke kommer til at mobbe ham, så kommer jeg til det. Så det er fint nok at stå og kigge ned på sin knæk, når han er 10 år, men du skal ikke stå og kigge ned på ham, når han er 20. Nå, skal vi have nogle andre med? Ja, er vi klar eller hvad? Jeg går bag. Kan man høre mig? Alle kan ikke blive bag os ko hver tur. Ja, det tror jeg. Klart og tydeligt. Det er B, det er B. Det kommer B, short, creep, B og apps. Altså, jeg kan ikke... Hvad fanden glemmer jeg at købe armor? Jeg er fucking dum. Jeg ringer, mand. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg aldrig spiller MMA. Jeg synes, 4-6, det er så færdigt, eller om det er bare f***ing mærkeligt at spille på. Mams. Fuck, du skal bevise det der. Okay, har vi hvornår ved du? Jeg skal nok bevise mit, jeg chiller lige nu. Jeg ligger over dig. Der er gratis måltidskasse, hvis vi vinder. Hey, nu. Hvor må I? Ja, der er lidt B igen, der er B igen. Coming. Det er B, det er B. Hvorfor er jeg alene B hver gang? Ja, det kan være, du skal snakke med mig. Sygt. Godt tak. Jamen, der kom bagfra. Akke, hvordan Akke, holder du ikke bagfra? Jeg stod sgu da skimmer der videre skid. Akke, det der, altså, det glemmer jeg sgu ikke. Ja, det var din Akke. Wow, Akke. Okay, okay, det, jeg tager den. Nej, nu går du bygge dig meget, Akke. Så kan jeg træne dig lidt. Men du er top med, fri top med. Ja, apps. Først en bøn 4 her. En B. Gordon. Smukt! 200 A. Whee! Chills! Sidste ramme. Akke carry. Ui, vi er nede på en måltidskasse igen. Okay, de ryger ud bag. Bare fordi de vinder nok. Ja, Jack. Er de ude af, eller? Ja. Hvor er de henne? Der er en CC. Tag en AKC. Jo, hvordan får jeg mig ikke der, mand? Skade 84. Der var vildt, at ikke nogen på holdet, der er nogen skade den rundt der, jo. Det ser som en uheldig. Ja, glem det. Så det er med, at jeg tager lidt MM igen for lige at... Åh, der er en pille. ...på gang i anken. Jeg rammer ham f***ing to gange i overkrop, og det dør du ikke af, mand! En low. En low i... jungle. Har I fået en jungle? Nej, helt jungle. Jeg er helt livet deroppe. Måske resten af det liv. Ja. Det var en smuk. Hvor kæft, jeg ved. Oh shit, fuck out! Samme det, der var 1 HP, gav jeg 99. Jeg kan bare lige kalde den. Uheldig kort. Køb her, de har ingen penge, hvis vi vinder. Der er med, tror jeg. Der er en pommes. Jamen, jeg sagde en midt, og jeg sover. Godt. Hold da kæft. What the? Hvad? Han dog er sønder. Altså, jeg dræbte... Nej, jeg dræbte ikke ham, tror jeg. Ja, okay, jeg går lige tryhard mod den. Nu er jeg så. Okay. Altså, hvad tænker vi? Bare IK, ikke? Ja, IK. Så skal vi bare lige sørge for at bruge smoke til næste runde. Nu har du dræbt ham. Så vandt jeg jo. Altså, mentalt så vandt jeg. Og jeg har dræbt en challenger, det ser jo lidt omkring mit niveau. Hvad er det her? Jeg har prøvet at gå bag i vandet. Men han kan jo ikke f***ing dø ham der, jeg skal ham to gange, mand. Nu kommer dine forældre og gør det først ved 10 siden, eller så. Nå, men skal vi lige prøve at holde den af, der er lidt bedre? Der kan man blive nødt til at skrive. Jeg kan godt løbe af. Lupe det af, vi har. Jamen, der er BSC, han får bare lov til at løbe ud og skyde folk, det skal han ikke have lov til. Jeg smoker ramp. Mask bait. En over. Tog de split. Hold da kæft, jeg har allerede kort. To kort. Her er det B. Det kunne være meget rart at vide. Det kunne jeg ikke finde ud af det der. Der er en, der er det der rundt der. Han laver Akke. Han er den Akke. Jamen jeg ved ikke lige, om jeg kan... Sådan løber ud. Du kan ikke løbe hoppe deroppe fra. Nej, det tænker jeg også. Hvad er det, du piker sådan her for? Altså, kan du...
Bro, manden tager 1 HP skade, altså. Hvis vi skal vinde nogle runder, så skal vi altså lige bruge munden og så sige, når der kommer folk. I kan ikke være i gang med at plante B, uden der er nogen, der ved det. Det giver ingen mening. Fortæl dem. Hvad løber manden gennem smoken for, mand? Ja, okay. Jeg skal bare give mig en bare call, hvad det er, A eller B, indtil vi, altså indtil vi, der faktisk sker noget. Så bare sådan her. Jeg kan ikke gætte. Så nu, altså 2 A, 2 B, 1 midt, altså så vent og chill sådan der. De er meget aggressive. Bare brug, hvis de er aggressive, så er det bare med at ulpe dem i stykker, mand. Ja, vi skal ind til B, kan du gå ind til B. Der skal der bare være en kort. Fuld knald B. Hvem er væk? En falder for B her. Jeg overtager tag. Hvad er der kitchen? Så Jonah. Eh? Hvordan kan det være kitchen? Har de ikke lige roteret alle sammen for kitchen af? Vi løber bare om kappe, eller hvad der foregår? Ja, ramt 60, han ramt 60. CT. Så. Kom der, nu hurtigt. Nej, det fyrer så. Ja, den giver du mig lige den AK engang. Det er sådan en voksenvåben, ikke? Ja, har du købt den egen? Så giv mig AVP og AVP, kom. Den ligger der. Åh, oh, tak, tak. Ja. Så bare, men bare træk tilbage, hvis I ikke jeg føler, at I kan tage den. Hvad er retake? Jeg tager bare langt. Der er ikke nogen ude overhovedet. Der er ikke nogen ude overhovedet. Okay. De går igen. Det er B. Lad os se B. Ja, det er B. Ude B. Kan du booste her? Booste her. Kom. Jeg er med så. Der er en top. Der er en dinge op i husene. Der er en side også. Hvor er han henne? Sidste var med bench. Bench. Hvad snakker I om? Der har med apps, der har med. Too late! Hvad sker der? Hvordan kan I blive ved med at sige midt, når der ikke er nogen? Så ja. Bum er plantet, og I står 20 sekunder og kigger midt. Det er også træls. Det er ikke så meget træls med, bro. Fokus. Der kan ikke være, der foregår, altså. Jeg kunne ikke komme igennem for helvede, jeg er for fint. Jeg bliver bare lidt af, jeg afventer. Jeg har ikke set noget B. Jeg tror det er A. Og hold B hus. Bombe. Ja, det er A. En ramt 56. Sæt. En midt her, tror jeg. To midt. Sidste to. Ja, bomben. Kan være Jonah. Nå, lad os se. Han kan ikke komme deroppe. Han er jo ikke nærmere. Det er tids. Han er ude. Jeg er flash. Min fucking mus, den trækker sig selv op af, jeg fucking... Ej, Stisus, de må godt snart patche den fucking mus her, mand. Den er fucking bugt nogle gange. Oh my god, altså. Vi bliver også egentlig med træet, altså. Hvad fanden sker der? Jeg tror bare ikke, det er også der klone. Nå, B igen. Ja, to over kort. Løber kort. Splitter B. Bliver B igen. Kort, nej. Kort. Jamen, han skal jo f***ing dø, altså! Holy shit! Jeg sætter Berg. Jeg ved ikke, hvad for en rang, vi sidder og spiller imod. Hallo, fokus! Man giver ikke op! Det kan godt være, at jeg tager kampen nu. Men den her, med krigen er ikke slut. Kom nu, vi tager bare midtkontrol. Okay, vi tager en B, så. Jamen, f***ing. Der er to kort. Kan altid falde igen, så. Minimum 3B. Jamen, hvorfor kan du se mig? Okay, han løber bare ud. Skal vi ikke vælge det? Lad os løbe under. Løbe under. Ja, under. Der er sin short. Nice. Jeg har den også der. Sygt. Under havde den. Nice. Har du bare her for kone af? Jo, den er plantet modsat default. Bare sving sammen som mig. Der er ingen grund til at svinge for en diffuser. Han havde armor, så han er okay. Oh, good shit. Hold on. Smoke samus af, ja. De rusher, hvad hedder det, rampe? Godt kom B. Det er bare B. Ja, ingen der B. Og blander til apps. De er begge to ramt, har det også. Altså. To A og to med. Altså, hvad, de sidder og snyder dem, når de jo ikke dobbeltdænger mig. Hvor f***ing kon af? Jeg får hovedet peak, fordi det er en nem fight, det der, mand. Men f***ing, når han sidder og snyder. Hvor f*** er han? Skal bare rush B.
Og det vi køber ikke, eller? Jeg skal du have med rush B, hvis du begynder at smide molo og smokes og sådan noget der, for det, så er det rent selvmord. En kop. Paper! Under! Nice. Dig, mand! Sæt dig på den! Red pick! Bare kør på den. Fuck, du er god, Jack, jeg elsker dig. Ej, Eps, eller hvad? Ja, den er... Bare vent her. Hvad f***? Jamen for helvede! Lad da være med ovenpå mig! Kan du bare være stik på? Det er sej. Short. Ej, nu troller jeg. Har vi ikke hjælpen for det? Jamen der var en her. Jeg er sikker. En kort. En kort, nej. Det var korten. Han kommer ud til dig nu. Ej. Sidste undergrund. Det her det går rigtig godt. Lad os keep det her op, gutter. Fokus hele vejen igennem. Keep det her op, gutter. Hold den rejst, eller? Der er fucking mange B. Og det var ring. Plads til midt. Ud, apps, er der. Over på CT. En CT. Der er CT og kort. Der var andre pladser. Skal 78. Sidste A, vil jeg se. Hvordan kan han komme bagfra i apps? Står sgu heller ikke. Kan du smide en grøn? Han har mere kontrol, jeg går under. Du har bomben. Så løber jeg ud i hovedet med en Glock. Han er stadig under, eller hvad? Jeg har set en mand løbe så hurtigt under. 74, hold. Jeg gider ikke at spille fucking hjemme med, altså. Stop den skade. Forplante bomben. Hjemme og B-app, så. Body. Smukt stykke arbejde. I gør mig så stolt. I skal tale med beans. Man, what the fuck? Noget med den her i hvert fald. Hvor med? To af. Vi skal ikke B. Ja, vil du stille dig så med, så. Nice. Der er ikke nogen A's, er du ved til. Flot short call. Han er rampet. Ja, f*** sker der! 64, der er en jungle. Nice. Nice! Fuck, han gemmer sig, man. Andreas Ark DK er on top! Ja, det ved jeg nok ikke. Nice. Læg på bunden, Arke, og kys jorden. Altså, er det ikke second friend? Det er en Connor. Smoke, jeg forstår slet ikke, hvordan han kan komme så hurtigt ned f***ing kont. Det giver ingen mening. Eller ned under. Kom igen bagefra lige om lidt. Der er så meget dårlig smoke. Den prøver frem nu. Ej, ni nede! Gutter, for helvede! Arke, du skal ud, mand! For helvede! Vi kan bare lade overvåren stå. De holder jeg derude. Ej, men gutter. Okay, det er jo et... Leaf. Go do your wedding thing. Vi er simpelthen for langsomt. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Altså, vi kan ikke bare stå der og rette den af deroppe. Det kommer vi ikke langt med. Nope. Og især der er, hvis du har en pistol, så bare gå ud og lige tage skud. Okay. Tak for coaching. Jack, Jacket, skal du have en SMG, så du lige kan få fodre mig? Alle baiter hinanden. Altså, jeg var 1 HP, da jeg havde en AK. Jeg kan bare gå ud og refrag nogen. Nice. Jeg er smuk at se ting. Jeg bliver... Jo! Jeg sidder fast! De der russer der, de er heller ikke legit, altså. Hvorfor? Altså, jeg troede, de havde slukket for deres internet, mand. Kan de lose faster? For der er ingen til. Jeg laver kraft med en portion mad igen efter det her. Ej, det var en god pizza, jeg fik i går. Ej. Kom med tæt på. Han
han ramte 50 kan ikke. Hoppe ned med. Det er klart, du kommer nu. Ja, jeg skulle ikke have en hund. Nej. Slum. Jeg skider på alle de f***ing snyder dem der. Enig. Okay, jeg er på dem nu. 63 jungle. Flash ved pallet, så kører vi. En gun. Helt et liv. Fornøjelse. Vi tabte kampen, men ikke mist håb i lyden. Husk det.